Der bliver det meget kompakt. Så skal de måske kigge ud til højre, hvor Lars Jakobsen med Gislason prøver fra distancen. Hold op, en kasse af Røg Gislason! Det her, det er måske en god vinkel, hvor man kan se boldens bane. Han drækker lidt, måske. Måske skulle han tage efter den. Kan måske være en fejlplacering i den her skænder, men er der ingen tvivl om, at den i hvert fald til sidst brækker sig, han ikke kan gøre noget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.